Vil du sætte lidt ord på, hvordan du oplevede denne aften? Ja, det vil jeg godt. Som hård, svær, møder et hold, som desværre for os kommer med et ekstremt professionelt mindset, sætter sig for kampen. På kampen fra første sekund, de første 20 minutter, der får vi et tempo-chok. Jeg tror, kombinationen af at møde det hold, vi gør, og det ikke at have spillet en konkurrencekamp i 2 måneder, gør det svært. Så synes jeg, så er egentlig godt tilfreds med den sidste del af første halvleg, de sidste 20 minutter, hvor jeg synes, vi kan man sige, udligner kampbilledet, får scoret, har en chance for, hvor vi kan score til 2-1. Selvfølgelig ærgerligt, at indkassere et mål i more or less på sidste spark før pausen, men altså, det kan vi ikke indvende noget mod, de var bedre end os. Anden halvleg har vi det svært, kommer til at løbe meget, meget forgæves, kommer til at løbe meget efter dem, de er gode på bolden. Og så er det klart, det ærger mig selvfølgelig det sidste mål, men altså, det var en hård aften, og de var, må jeg også sige, et niveau eller to over de modstandere, som vi har mødt i gruppespillet. Det må vi erkende og sige.